Sådan der. Sig lige dit navn igen, for jeg fik sgu ikke fat i det. Du kan bare kalde mig Balut. Balut. Okay, skide godt. Jeg kender dig, Henrik. Men... Jamen, Balut fra Tostrup her. Du skal lige vende om, så de kan se dig. Du er en flot fyr, jo. Og jeg kan fortælle, at det... Nu sælger jeg dig lidt, ikke også? Ja. Balut, han er sjællandsmester i taekwondo, og så er han rigtig glad for at gå tur i skoven med hans hund, der hedder Walter. Og han er rigtig meget på Facebook, og han er sindssygt glad for pizza. Og når han ikke gør det, så går han til springgymnastik, er det ikke rigtigt? Ja, fedt. Og lige købe en cykel, og... Ja, det er vist det, ikke? Så vend jeres uger, hvis det er. Og allerede 2 her, det gik ikke igen. Hvad sker der? Altså, jeg skal leve op til mit rygte fra sidste år, så den ligger lidt der. Og hvad det kender jeg ikke. Fortæl. Vi var de stramme, så det går ikke. Jamen, det er meget godt. Det er fint. Bliv ved med det. Så kan du godt... så klarer du dig. På et eller andet tidspunkt. Men, jamen, det er fint. Så er det din tur til at fortælle det, når man sætter her i runde 2. Yes, jeg synger. Sådan! Ja. Okay. Jeg synger Michael Jackson, You're Not Alone. Ja, det er fint. Så er det fremme med mobilerne, mand. Nå, okay, det skal jeg høre. Okay. You are not alone. I am here with you. Though you're far away, I am here to stay. You are not alone. I am here with you. Though we're far apart, you're always in my heart. Det er fantastisk, det der. Skiv ham lige igennem med hånden, mand. Prøv her. De er sjaskvåde nu. Selv de stramme der, hun er lige ved at glide. Hun er helt op at køre. Prøv at se, Prøv her, er det ikke noget med, man har en ekstra chance, hvor man kan vende hugen, hvis det nu er? Jamen, det vi går gang. Skal vi ikke spørge hende? Jamen, du skal vende hugen, faktisk. Du skal vende en hue. Ikke også? Vi gider ikke de der stramme kællinger der. Sådan der. Yes! Og så må I vende hugen nu, hvis det er. Og det var der ikke nogen, der ville. Kun dig igen. Ja. Selvfølgelig. Og det gør du også, eller hvad? Du kan ikke lide Michael Jackson. Hvad sker der her? Jeg kan godt lide Michael Jackson. Du synger meget godt. Jeg er virkelig ikke til musikere. Hvad fanden er det med de der musikere, mand? Jeg kan ikke lide folk, der er band. Jeg kan ikke lide musikere. Det er sgu da dem, der knipper alle damerne normalt, mand. Men... Så er det altså nu, at vi skal lige have en af dine venner op. Men det har vi ikke forberedt, fordi vi har bare lige hapset dig, ikke? Ja. Så hvad hedder det? Jeg kan på dem, eller hvad? Jeg kan på en af dine venner. Hvem er det? Nå, det er godt. Sådan der. Ja. Og hvad hedder du? Jeg hedder Jacob. Og hvad hedder du? Jeg hedder Philip. Og hvad har jeg røverhistorie her? Jamen, han har stillet op i X-Factor. Ja. Kom til bootcamp. Og kom du så langt? Ja, så røg den jo ikke. Kom man ikke længere med. Nej. Og hvad siger du? Jamen, Bulu kan jo godt lide at smide tøjet. Det må jeg lige fortælle en gang. Han holdt striptease for et teaterhold foran 50 mennesker. Det skal lige siges, det var tættere på himlen. Jamen, det kan ikke blive bedre. Så prøver jeg at tøse. Tusind tak til jer to. Kunne man godt tænke sig at blive gennemhøvlet af Balut her, mens han synger noget Michael Jackson. Så er det nu. Så er det nu, man skal lade være med at vende sin hue. Og den er grøn, og den er grøn, og... Den er også grøn. Det er perfekt. Jamen, nu er det... Så er det spørgerunden. Helt sikkert, mand. Okay. Prøv at stoppe. Jeg har prøvet det der før, at der er styr på det, bare roligt. Men jeg tager den for dig. De skal ligesom selv fortælle lidt om sig selv, ikke? Det er skide godt. Men det er super. Jamen, hvad hedder du? Jeg hedder Camilla, og jeg kommer fra Roskilde Katedralskole. Yes, og hvorfor skal Henrik vælge dig? Jamen, det skal han, fordi at, jeg synes, han synger rigtig, rigtig godt. Og så ser det også godt ud. Sådan der, men hvorfor skal han vælge dig? Han vil jo godt, at det ser godt ud. Jamen, det skal han, fordi at, jeg tror, jeg har noget, de andre ikke har. Hvad er det? Jeg har bare en god personlighed, og så jeg griner. Okay, god personlighed og grineren. Nu går jeg lige videre. Det er altså, bare et godt råd. Det er, hvis man sådan noget, du måske kan boppe lidt op, som jeg tager den til roden, og jeg kan de der ting. Det gør det lidt nemmere for ham at vælge, ikke også? Hvad siger du? Jamen, jeg hedder Simone, og jeg kommer også fra Roskilde Katedralskole.
Du skal vælge mig, fordi jeg ser pis godt ud. Og jeg er rigtig sjov og rigtig sød. Og jeg tager den der til roden. Sådan der! Sluger du også? Det gør jeg da. Sådan der! Jamen, så skal vi bare stoppe her, skal vi ikke? Nå, vi går videre. Den skal toppes. Nå, hvad siger du? Jeg hedder Sara. Jeg kommer fra et Tostrup Gymnasium, ligesom Bulut. Og jeg har set den der striptease, så jeg ved faktisk ikke, om Bulut han kan give mig mere, end han har gjort i forvejen. Det skal du ikke sige, men det finder vi nok ud af senere. Hvad siger du? Jeg hedder Amalie, og jeg kommer også fra et Tostrup Gymnasium. Og Lydelig? Ja! Jeg er god til at smide tøj. Ja, jamen det er perfekt. Jamen, hvad siger du herovre? Jeg hedder Elisa, og jeg kommer fra Aalborg. Ja, det siger du ikke. Der er lidt jyde dig, det her. Jamen, det er fordi, det lød kraftstemme, som om du kom fra Korsør eller sådan noget. Men der er der noget Aalborg der, det kan jeg da godt høre. Så du går i gagen og kører hitflasker. Ja. Det gør vi helt sikkert. Det er godt. Ja. Hvorfor skal han vælge dig? Det skal han, fordi jeg er super sjov, og jeg er super sød, og ja. Jeg er bare rigtig dejlig, så det synes jeg, han skal. Er du glad på bedre? Ja. Sådan. Nå! Balling her. Jamen altså, du vil gerne se ham smide tøjet. Din fucking hud, den er rød. Du skal bare holde din kæft, mand. Okay? For vi er trætte af pis. Ja, det er også. Godt. Men det er din tur til at vælge nu. Ja, prøv her, Uffe. Nu kiggede jeg lidt på... hvad var det nu, du hed? Jeg har ikke navn. Hun har ikke navn. Simone. Fyren her, der var her før, hvem var det? Det var ham med de røde bukser. Du sagde, du ikke er til musiker, Simone. Hvad sker der? Jeg siger, jeg er ikke så glad for folk, der spiller i et band, men jeg synes, du synger skide godt. Nå, så du kan godt lide sanger, men ikke musikere. Ja, Uffe. Skal jeg spørge videre? Nej, nu tager det simpelthen for lang tid. Så nu skal du bare gå ind og kysse den, som du gerne vil på date med. Lige kys på kinden, tag mund og arme, og så er der date i aften. Og jeg tager det med. Nu. Nå. Ved du hvad, Uffe? Ja. Jeg kan godt lide hendes personlighed. Du tager hende der, sådan der. Yes. Ja, hvad fanden er det for en lortelyd, det her? Fucking